Hej, jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikdesigner og underviser i strik. Og om ganske få dage, så går min online strikkebootcamp i luften. Et 5 ugers online strikkeforløb, der handler om at strikke Ragland i år. Og lige nu her, der vil jeg gøre lidt reklame for et ekstra bonusmateriale, der følger med. Og det følger jeg altså med til dem, der køber deres plads inden på torsdag. Fordi at på fredag, Klokken 20, der lukker jeg fuldstændig for salg. Der er det ikke længere muligt at købe en plads her på bootcampen. Og linket, det finder du lige i beskrivelsen over eller under videoen, afhængig af, hvor du ser med fra. Og hvad kommer det her bonusmateriale så til at handle om? Jo, det kommer til at handle om at skulle sætte farver på sit strik. Og det er jo uanset, om du skal strikke med 2 farver eller 3 farver, eller om du skal strikke striber, som jeg har gjort her i flere forskellige farver. Om du skal strikke mønsterstrik, du ved, sådan noget lækkert norsk mønsterstrik eller jacquard. Hvad er det, du skal tage højde for, at dit mønster det sådan virkelig popper frem? Og også med striberne, hvad skal du gøre sådan for, at det ikke bliver for rodet eller for kedeligt? For det er faktisk også tit problemet, det er, at det tit godt kan blive sådan lidt for kedeligt, fordi man er alt for sikker i sit farvevalg. Og det er jo det, det her ekstra materiale, det kommer til at handle om. Og der er en masse videoer med, ligesom dem, du er vant til at se fra mig, mine undervisningsvideoer. Og noget af det, jeg kommer ind på, det er jo blandt andet komplementære farver. Split komplementære farver. Nabofarver. Toner og valør. Alt det, det kommer ind på. Og så hvordan du super nemt med din mobiltelefon nede i din garnbutik, kan tage et billede af dit garn, og ved lynhurtigt lige at bruge nogle filtre, så kan du se, om de 2 garner, om de kan strikke sammen til et mønster, eller om farven bare vil forsvinde fuldstændig i hinanden. Det er jo lidt forskelligt. Man kan godt være uheldig nogle gange, at man har fået strikket sådan en lækker mønsterbluse, og farverne, når du står med dem med garnnøglerne ved siden af hinanden, så tænker man bare, wow, de er flotte sammen, og dem skal det da være, og når du så får strikket dit mønster, så bliver det lidt noget mudder. Og hvorfor gør det det? Det kommer du alt sammen til at lære om i det ekstra bonusmateriale, der følger med. Så yes. Jeg håber, vi ses på strikkebootcampen. De 5 uger, det koster jo kun 250 kroner. Og det, du kommer til at lære hen over de der 5 uger, den første uge, uge 1, der starter uge 10 om onsdagen, der handler det om at selve Ragland-konstruktionen, hvad er det, den indebærer. Der findes allerede et gratis materiale, som jeg også lige linker til herop over. Hvordan du ligesom sætter sådan en Ragland op, og så er der selvfølgelig lidt ekstra på inde i selve bootcampen. Uge 2 handler om at strikke mønstre på sin Ragland. Uge 3, den handler om halsudskæringer. Måske vil man ikke have sådan en høj halsudskæring, som jeg har her. Måske vil man have en lidt dybere eller en V-udskæring. Hvordan kan man tilføje det til en opskrift? Uge 4 handler om det der hul, der kan komme her under ærmet. Hvordan får man det fiflet bedst muligt, så det ser ordentligt ud? Og der findes flere forskellige teknikker, og jeg viser et par stykker. Og ja, du får selvfølgelig videoer med og sådan noget, der er kompendier til hver uge. Den 5. uge, den ved jeg, den er der rigtig mange, der glæder sig til, for det har jeg nemlig fået besked om. Det handler nemlig om enten at tilrette en opskrift, så den bedre passer til en. Hvad nu, hvis man har et lidt større brystmål, end det opskriften giver, eller lidt mindre, man er lidt højere, man er lidt lavere. Der kan være alle mulige ting, der gør, at man synes, der er noget der ikke lige helt er i orden i forhold til opskriften og min krop. Det kommer vi ind på. Plus, jeg giver også noget ganske basis matematik til, at du selv kan konstruere din egen Ragland, for det er nemlig en af de letteste konstruktioner selv at lave, sådan så du kan freestyle din helt egen Ragland sweater, kjole, cardigan, tunika, whatever, og i hvilken som helst størrelse du vil, og til hvilket som helst køn. Der er i bootcampen i skrivende stund både mænd, kvinder, danskere, nordmænd, svensker, en dansker i England, lidt færing. Og grønlandere har vi også med, så ja, vi er sådan ret internationale, synes jeg, det er rigtig fedt. Hele foregår selvfølgelig på dansk. Og ja, jeg glæder mig til at se dig. Så selvom du sidder derude, og du tænker, jeg taler jo norsk, Charlotte. Hvordan går det? Så vil jeg sige, at på min forrige bootcamp 2018, der handlede om at strikke strømper, var der rigtig mange nordmænd med.
Og det var der også tilbage i 2017, hvor det handlede om 5 forskellige teknikker på 5 uger. Og de har alle sammen klaret sig rigtig fint. Jeg forstår både norsk og svensk rigtig godt, og jeg forsøger også at tale lidt langsommere, plus du får noget materiale, der både er skrevet og på video, så du har mulighed for at se det et par gange, og tænker du så stadigvæk, der er noget her med en terminologi, jeg ikke helt forstår, for den er ikke helt den samme, så kan jeg helt sikkert hjælpe dig, så skal jeg nok få skrevet ud til dig, hvad den så hedder på norsk eller på svensk, for det er jo sådan, at når man siger vrang på dansk, så siger man jo for eksempel afvig på svensk. Så ja, jeg glæder mig til at se dig på bootcampen, og del nu den her video her, hvis du har en strikkeveninde eller en strikkeven derude, hvor du tænker, du skal da på sådan en 5 ugers online kursus. Vi ses. Rigtig god strikkelyst.